bekymret for dig. Jeg har også virkelig meget bekymret for dig. Har du set min ven? Nej, hvordan ser personen ud? Så høj, hun har lys hår, jeg kan ikke finde hende. Har du set min ven? Er der ikke nogen, der har du set min ven? Nej, jeg har ikke. Nej, hvorfor er der ikke nogen, der har set min ven? Hvor har du set min ven? Der er du jo! Er der ikke nogen, der ved, hvor vi er henne? Nå, hvor er du? Jeg har noget på mobil, jeg ved ikke. Det kan være, det hjælper til at finde ud af, hvor vi er henne. Jeg skal lige... Er der ikke nogen der herude? Nej! Det skal nok gå. Vi bliver bare nødt til at finde på et eller andet. Hvad? Jeg har en idé. Der må være nogle kasser for det her fly. Der må være råd ude på bredden. Og der må være noget mad. Og måske også noget alkohol. Hvad fanden du tænker på alkohol nu? Man kan altid tænke på alkohol. Man kan altid tænke på alkohol. Så hvis der er nogen, der går med mig ud for at finde de her kasser, så går jeg nu. Jamen, der kan Hvad med vand? Vi kan jo tage saltvand. Nu skal vi finde noget flaskevand. Sarah, Ja? kan du ikke tage nogen med ud for at finde noget vand? Jo, det kan jeg godt. Jeg skal med. Okay, så vi kan gå den vej. Hvis der er andre, der har lyst til at gå med, kan vi ikke. Jeg skal godt på jer selv. Er du okay? Er du okay? Hvad er der sket? Hvad er der sket? Vi er lidt over det hele, og vi kan ikke finde vores venner nogen steder. Okay, jeg går ud for at finde dem, der er blevet væk. Nu er du med. Jeg er sulten, vi skal have noget at spise. Okay, alle går med mig. Vi går ud, vi finder dem, der er blevet væk, og vi finder noget mad. Jeg Maria! Så er det dig? Maria! Er du okay? Er det dit ben? Ej. Okay, prøv at høre. Du sætter tilbage, slår du helt af, og så skal det nok gå. Au. Du er så ikke den eneste, der har slået dit ben, okay? Har du et ur? Nej. Har du et ur? Har et ur? Jeg har brug for at vide, hvad klokken er. Vi bliver nødt til at planlægge noget. Har du et ur? Nej. Slap af. Det er jo ikke vigtigt. Ej, hvor er det dejligt herude. Rigtig varmt. Se alle de farver. Det er en lille kæmpebrøjle. Prøv lige at kigge. Ej. Den ser sgu da her klam ud. Jeg synes, det er virkelig ulækkert herude, og klamme planter og dyr over det hele. Altså, jeg hedder Lotte. Hvad hedder I så? Jeg hedder Solvej Jensen. Jeg kommer fra Slagelse. Min mor og far hedder Søren og Lone. Jeg har en pony. Den rider jeg på hver evig eneste dag. Fordi Sune skal passes. Jeg har også et marsvin. Det hedder Jens. Hold nu op! Det kan da være fuldkommen lige meget med, hvad vi hedder. Vi skal jo alle sammen dø alligevel. Prøv her. Det er de andre, de her gange. Kan I ikke se, at det er komplet håbløst? Faktisk så... Ja, egentlig... Kunne vi bare lægge os til at dø lige her? Dø? Ja, jeg ved ikke med jer. Men...
Det er i hvert fald, hvad jeg har tænkt mig at gøre. Ja, det gør vi. Godt. Marie, kom så, kom her. Kan det ikke bare ligge til at dø? Jo, kom, lige her. Kom. Nej. Nej. Jo. De andre kommer sikkert også. Jeg holder alligevel skab så. Det kan I sgu da ikke mene. I er fandme for kedelige. Vejret er pissegodt, vi burde have det sjovt og drikke os pisse stive. Tænker jeg, at vi måske kunne lave pina colada med smukke bær. Ej, det ville bare være så lækkert. Wow, venner, prøv lige at se her. Prøv lige at se den her. Prøv at se den her kæmpe sommerfugl. Nej! Nej, du må ikke op i den. Du må ikke op i den. Prøv at se, hvor den er. Nej, du må ikke op i den. Hvorfor skulle du? Det var rigtigt. Måske kan vi, hvis vi er helt stille, så kan vi måske finde alle mulige seje biller eller et eller andet. Seje? Ja. Og så skal vi spise dem eller et eller andet. Shh. Hvis I er helt stille. Shh. Helt stille. Ej, jeg tror sgu, der er en der. Tag dig. Ej. Ej, det. Pas på den. Jeg spiser den sgu. Nej, du må ikke spise den. Det kan være, det er den sidste, der findes. Jeg skal ikke spise. Det er du ligeglad med. Nej. Ej, spis. Nej, du må ikke. Nej. Du må lige spise den pille. Ja. Jeg smager lidt af kylling. Det er fint nok. Det kan vi godt leve af. Vi går på Aula og finder alle mulige. Kylling er godt. Alle mulige. Er du med? Nej. Okay. Hvis det er en kobra, så er der gift i, og hvis man ikke får gift nu, så dør man. Ja, det dør nu. Vi er nødt til at suge gift nu. Ja, det er godt. Ja, skynd dig nu. Endnu der. Det bløder stadig. Vi bliver nødt til at have et eller andet, så det ikke forbløder. Jeg tror, jeg har noget. Ja, vi kan bruge den her. Jeg gør det selv. Jeg vil gerne hjælpe. Nej, jeg gør det selv. Jeg vil gerne hjælpe. Nej! Det skal altså binde stramt. Det er ikke stramt nok! Han er sygt, den bor. Jeg tror ikke, vi skal holde en pause nu. Nej, vi skal videre. Vi faldt med mørkt ind, men det er jo alt for mørkt. Du kan ikke med det ben. Jeg skal så tisse rigtig meget. Så går vi til en toilet. Der er ikke en toilet i en skov. Jeg grav den hul for dig. Vil du gerne det? Ja, kom. Jeg vil ikke tage hul. Ja, det vil Skal jeg lige være tilbage, godt? Ja. Skal vi ikke have op? Jo, hun kan komme op her. Ja. Tænk på, når vi kommer tilbage, så er I bygge et kæmpe båd, der er lige så stort og varmt som solen. Og det er en god idé. Ja.
Hytter? Vi må da også have hytter. Ja. Og så kan vi sove i hængekøjer. Vi kan lave en hængekøj og sove i. Men der er det altså vigtigt, at man er hævet mindst 50 cm over jordens overflade, så der ikke kommer alle mulige små, ubehagelige kribekræfter. Hej, goddag. Så er vi tilbage. Og jeg har været ud og blære mig. Det er sjovt, fordi hun har en blære. Jeg forstår den dansk. Du kan så gøre. Ja, du gør det. Ja, jeg gør. Okay, jeg tror, det er på tide, at vi skal hjem nu. Okay. Ja. Men hey, når vi kommer tilbage, ikke? Ja. Altså, vi skal være her i lang tid. Vi skal også have børn. Hun havde nogle kæmpe kammerjunker. Og det var helt ned at hænge. Stop nu. Og røven, den var så. Stop nu. Hey, venner, putter ikke noget mere brændfilter på. Nej, vi putter bare noget alkohol på. Det skal være ret brandfarligt. Det har jeg i hvert fald læst på Wikipedia. Det var en åskål. Ej, hold nu kæft med de fucking patter. Åskål. Viser til gamle tricks, det plejer jeg. Ja. Og mit lille trylletræk. Jo, okay. Okay, er I klar? Her har jeg en hel øl. I shit you guys not. Men om lidt, så vil jeg trylle det om til en tom øl. Are you ready, Eddie? Bund eller bøsse? Ja, kom så! Yes. Wow, ja. Godt gået. Det er rigtig nok tryllevar. Ja, det kan jeg. Jeg tænker på noget, venner. Fandme, det her, det er på grund af os. Alt det her, vi har samlet, altså alt det her, det er os. Ved du hvad? Det er du faktisk ret i. Ved I hvad? De andre, de må til at vise os noget mere respekt. Vi har fundet mad og alkohol. Og hvad er takken? Ikke en fucking skid. Og han Kasper, han tror han er så god, men det er han ikke. Han kan ikke styre den her flok, men det kan vi. Skål på det. Hvad nu gik både os ud? Ja, det gjorde det sørme også. For det er fedt, der står alvoren i det her, hva'? Jeg kommer lige ned på de andre, og jeg vil bare sige, at... Hvad fanden er det, jeg lavede med bålet? Det er jeg, der er nu, I skulle sørge for, at det er tændt. Vi bliver nødt til at få gang i det bål nu. Hvis der kommer et skib eller noget forbi, så ved de jo ikke, vi er her. Så tror de bare, at det er en helt almindelig ø. Vi er ikke hjemme, eller hvad? Rolig nu, mand selv. Nej! Vi bliver nødt til at få gang i det bål nu. Prøv nu lige at slappe af. Prøv at glemme. Vi bliver nødt til at se bål. Prøv lige at sætte det. Okay, hvad var det nu? Det kan være pisselig meget. Navn? Jeg hedder Julie. Jeg hedder Lasse Wojcicki, og jeg... Det kan være fucking lige meget. Den her fest, den er sunket dybt ned. Den skal op igen. You got it. Let's dance. Det kan vi så ikke uden vores make-up, altså. Hold nu kæft med den make-up. Det er helikopter! Hvor er det nu? Hvis I nu bare havde holdt styr på den båd, så ville det gå bedre. Det er også jeres skyld, det hele. Er det vores skyld? Hvorfor fanden er det vores skyld? Hold nu lige at slappe. De havde set os nu, hvis ikke det bare var gået ud. Det er en lille lortebåd, som om de havde set os på grund af det lille lort der. Det her bliver Kasper godt nok i blåster. Nej, det gør det nok ikke. Man måtte få dit nummer. Det er kraftigt ikke lort her mere. Ej, This is slut. prøv lige at vente. Skal vi ikke gå ned på stranden? Kom så, Brian. Ølnapper. Usle aber. Boy,
tempo. Kan jeg se at verden, til det kun stå. Jeg var ingen rigtig dum. Fuck out to the team, for fordi vi er læst der. Men på, betyder det ikke mening klogt, det er verden. Men det gør vi ikke længere, vi kan røre det. Det betyder, at vi alle bruger nummer på. Eller hører hjemløse zoner, dem man kan stole på. Tag dig på brødet, fjerne af dag. For eksempel, jeg får det ved at få det samme nummer som rotterne. I en verden, hvor vi kan drage ud på, så dør en verden, hvor man ikke slipper liv og erhverv. Ja, hvor mange mennesker. Alt, hvor mange mennesker. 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 Bønder over alle, for det er et på hovedet. Tænk at verden, der er gået hen og blevet sådan der rundt. Bønder over alle, for det er et på hovedet. Tænk at verden, der er gået hen og blevet sådan der rundt. Her var det ikke mere større end familie. Der var magten mere større end vilje. Magten er mor, prisen er stor, men i øjeblik er der en kære mor. Det er ikke kun en par på venner, spænder. Jeg gør det ved at det ikke kender. Jeg næsten ikke klare det længere. De må kæmpe nu, for de under de fortællinger. De har prøvet hver kæde af forræderi. Og jeg lige glemt, hvad vi har grænse. Jeg må så have blivet verden uden ondskab, troede jeg. Nu har jeg dit for mange sag. Det er så troet, at der er en voldsom og sløj. Hvor vi kommer fængst med kærlighed. Men nu hvor mine øjne er åbne, ser jeg verden, det er gået i stå. Ja, hvor mange mennesker. Alt, hvor mange mennesker. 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 Bønder over alle, for det er en flytter rundt. Tænker verden, der går hen og bliver sådan noget rundt. Bønder over alle, for det er en flytter rundt. Tænker verden, der går hen og bliver sådan noget rundt. Bønder over alle, for det er en flytter rundt. Tænker verden, der går hen og bliver sådan noget rundt. Bønder over alle, for det er en flytter rundt. Tænker verden, der går hen og bliver sådan noget rundt. Hvad fanden er det ikke, jeg er gang i? Vi render alle sammen rundt og prøver at holde os i live. Prøver at komme hjem. Vi render rundt og klager ud. Har I overhovedet nogen som helst idé om, hvad det er? Er der nogen idé om, hvor seriøst det her er? Asbjørn, skyld dig, jeg skal bruge dig. Kom nu.
I har fundet min kuffert! Er det jer, der har taget vores ting? Jeg vil med røre mit hår. Vær! Min make-up pung! Jeg savnede at se mig selv. Spis af den. Det er en læbestift. Kan se her. Men min kuffert. Hvor skal vi hen? Der mangler altså nogle ting derovre. Der mangler altså nogle kogesnødder og nogle blodrødder. Kan du prøve lige kigge derovre? Der mangler altså nogle ting derovre. Så slap dog af! Hvad med? Vi har jagtet en pumpe! Ej, men du står op! Rød og vildt, og der var masser af kød til os alle sammen! Endelig skal noget alle sammen sammen i at få. Vi lever grøntsager, nedfaldsfrugter og piller. Nej! Vi vil have mad. Ja! Vi har kød. Ja! Skal vi på jagt? Ja! Der kom det noget, der hugget i min kniv. Nu er det der! Det er anden gang, det sker det her. Vi mangler knive og kokosnødder og mad i det hele taget. Hvad skal vi gøre det her for? Det er fandme sidste gang, der er nogen, der stjæler for os. Hvis jeg finder ud af, hvem det er. Nej. Når jeg finder ud af, hvem er jeg, der har stjålet for os, så får jeg til at ønske, at vi aldrig må nå så langt. Jeg er sikker på, at det ikke er en der Victoria der. Hun ligner sgu tyven. Hvad kan jeg snakke for noget? Det skulle ikke dig, at tage min fucking kniv. Jeg skulle ikke tage min fucking kniv. Kom, du har kraften. Du får da kraften med hele tiden. Det var slet. Det var slet. Hold din der. Okay. Nå, men hvis vi alligevel ikke skal på dans, så tænker jeg på, at vi kan tage en tur på stranden. Måske ligger dagen. Tag en tur i vandet. Og det vil måske være lidt heldigt, at der kommer nogle damer på bil. Det kunne jo være meget dejligt. Jeg kan egentlig godt sige, hvad du mener. Nu er vi nødt til at tænke på mad frem for alt andet. Så strander op, tager os sammen og går ud og stikker til spydepumper. For nu skal vi på jagt! Ja! Okay. Jakob. Into the streets, we're coming down. We never sleep, never get tired. Through urban fields and suburban lights, turn up the crowd, now we'll never back down. Shoot at the skylight, just watch it on prime time. Turn up the love, just turn up the
gjort en speciel hårkur. Gør du? Ja. Jeg håber, det var slet ikke spændt spidser på grund af varmen og faldfaldet. Jeg er simpelthen bekymret for Hanna. Hun har været væk i 3 dage eller sådan noget. Hun går ikke klare sig ud alene. Jeg har sådan nogen ud efter hende. Jeg er sikker på, at hun nok skal gå. Men I bliver nødt til at lede hurtigere. De har sikkert fundet hende. Det er bare et spørgsmål om tid, før de kommer tilbage. Det håber jeg. Nu må alle altså til at tage sig lidt sammen. Der er jo ingen her, der laver noget for helvede. Og alle de andre, de render bare rundt derude, og der er jæger. For helvede, Kasper. De sidste 2 nætter, der har vi sovet på jorden. Og vi har frosset. Ja, det er ligesom ulækkert. Vi må altså få den her lejr til at fungere. Alle laver der noget hele tiden. Der er ingen, der har tid til at slappe af eller have det godt. Det er jo ikke rigtigt til at se, vel? Er ikke til at se? De sidste par dage har vi skaffet mad. Vi har ild. Og siger, det ikke er til at se. Det er med dine såkaldte jæger har været at fange. Åh, for helvede, mand! Hvad får du gang i? Jeg skal bare lave en kæft en gang imellem. Vi har fået det, Hanna! Det er svært! Hanna! Hej! Ej, hvor er jeg ude for at se dig? Hvorfor se dig? Har du gjort dig noget? Nej, der har det helt okay styr op. Og har du hørt dig til fange? Nej. Øj, kom nu herover. Vi ville have hende. Selv spæd ud skov og trække til landet. De var farlige, vi bliver nødt til at spærre dem inden. Nej, de er jo ikke farlige. De har ikke gjort mig noget. De skal være på egen krop. Nej, så lyt nu til Hanna. De har ikke gjort hende noget. De er en trussel, vi bliver nødt til at gøre det af med dem. Det har du ikke gjort, Kasper. Du kan se, jeg kan. Det er du overhovedet ikke bestemt. Det var ikke op til dig, vel? Jeg bliver nødt til, at jeg kan ikke tage chancen med andet. Nej, alle sammen. I er syge i hovedet. Jamen, hvor kan man få den kød i skov? Jeg ved det ikke, fra en dyr måske. Prøv at se, jeg har fået en masse biler! Så var det, og jeg spiser det. Hvor er det? Men han er det siden. Ej, jeg er så til at høre, hvad der er sket. De andre har taget nogle indfødte til fange. Og nu vil de torturere dem. Nej, virkelig. Nej, hold op, altså. Det er godt nok også. Hallo, de bliver altså lige så hørt, der nogle overfald hinanden. Hvad er der galt med dig? Hvad skal jeg gøre? Sarah, hun vil ikke engang snakke med mig. Hvad skal jeg gøre? Når de andre opfører sig sådan svagt, så kan vi sagtens klare os selv. Vi ved om mad, og vi ved også, hvor der er vand. Ja. Vi bygger hytter lige her. Ja. Og vi fanger fisk lige ude i havet. Ja. Og, altså, vi har fundet kokosnødder derovre. Vi kan sagtens overleve. Så længe vi bare står sammen om det her, så kan vi jo sejle. Hvad er der i gang i? Hvor er den? Det er så at tage kniven! Grib hende! Nej, det er mig! Jeg har ikke gjort noget! Tror du på, at jeg har gjort noget? Hvis der er nogen af jer, som hellere vil have kød og beskyttelse, i stedet for at være sammen med sådan nogle tænker som dem, så skal jeg komme med os. Sarah! Hvad laver du? Hvorfor går du med dem? Jeg tager jo ikke andet. De er syge i hovedet. Hvorfor fanden går du ikke selv med? Prøv at spille for hinanden. Vi bliver sådan en plan, så vi kan sejre tilbage.
Alle mennesker dig og Kuno. Vi har ikke gjort noget. Jeg tror, jeg vil stole på dig. Men du stjæler. Du løber. Jeg kan stole på. Skrid nu med dig. Du har forrådt os. Jeg hader dig. Nu kom bag! Ja! Nej, nej! Det er ikke Sara! Hvorfor skulle hun gøre det? Kniv må være plantet!
feeling good. Tree